Furesø er ramt af såkaldt vandpest, altså grønne sivagtige planter, som fylder store områder i vandet, og i Holte Roklub betyder planterne, at de har svært ved at bruge søen. Så nu har de i Roklubben selv revet store mængder af grønne planter op af vandet. Ingen af de 3 kommuner, der grænser op til Furesø, har gjort noget for at fjerne vandpesten. Og i Rudersdal Kommune mener de, at Roklubben nu selv må betale for at få fjernet de dynger af planter, som man har revet op. I dag var årene i Holte Roklub skiftet ud med svedige håndtag på de kædedrevne romaskiner. Men det er langt fra første gang, at klubbens roer er sendt i tørdok. Det har været så alvorligt, så det I ser søen her, det har været fuldstændig dækket af vandpest, så vi ikke har kunne komme på vandet. Og i dag måtte roerne endnu en gang slide indendørs, fordi at følgebåden ikke kunne komme med ud. Stræk armene! I frustration over, at Rudersdal Kommune ikke ville bruge penge på at fjerne vandpesten, begyndte Holte Roklub ved egen håndkraft at fjerne den vandpest, der nu i store dynger ligger hobet op på parkeringspladsen foran Roklubben. Egentlig så ærger det jo os lidt, at vi står alene med det her problem. For det første har vi jo måttet tage det ud for at handle, for ellers kunne vi ikke komme på vandet. Og at de så ikke vil være med på at få det væk, det er rigtig ærgerligt. Rudersdal Kommune er utilfreds med, at Roklubben er skrevet til selvtægt, og kommunen mener, at klubben selv må betale for at få fjernet dyngerne af vandpest. Det forventer jeg da klart, at de selv fjerner. Men det er ikke kun Holte Bådklub, der er ramt af vandpesten i Furesø. Siden starten af august har også bådfarten og Holte Vandski været forhindret i at sejle på søen. Og alle parter krydser nu fingre for, at kommunen, der har nedsat en såkaldt taskforce-gruppe til at se på problemet, vil finde penge til en vedvarende løsning på pestproblemet til næste år. Realistisk tror du det er, at de vil fjerne det? Det er ikke realistisk, de vil fjerne det. Det realistiske kan være, hvis man kan lave en forholdsvis lille løsning, der kan tilgodese mange. Og indtil videre må Holte Bådklub fortsætte kampen mod vandpesten på egen hånd. Nu får vi det fjernet, og vi får det kørt væk i morgen. Og så håber vi egentlig på, at det aldrig sker igen, men sandsynligheden er ikke særlig stor for, at det ikke kommer igen næste år.